Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave, at jeg skal lave et trick eller et eller andet, og så skal Andreas gøre det samme. Og hvis han ikke gør det, så skal han have et ordentligt slag i nakken. Ja, så lad os bare komme i gang. Jeg laver rainbow flip. Den var fandme god, den der. Nu skal jeg bare gøre det samme. Nu skal du have et slag i nakken. Ej. Forsøg at ramme overlæggeren. Jeg prøver at ramme overlæggeren. Nu skal jeg prøve at ramme op i kurven, så jeg skal bare gøre det. Ja, nu skal jeg prøve at ramme i kurven bag mig baglæns, så lad mig bare begynde. Nu er vi kommet ud til et 11-mandsmål, hvor vi har stillet nogle små lys inde i målet. Og vi skal skyde til bolden, og så se, hvor mange lys vi rammer. Ja. Den, der rammer flest, vinder. Ja, og få lov til at give et slag i nakken. Så lad os da bare gøre det. Nu er det min tur, så lad os da bare gøre det. Ja! Nu er det min tur igen, fordi vi begge to ramte en, så lad os da bare gøre det. Ja, nu er det min tur, så lad os bare gøre det. Ja, nu er der slag i hovedet til Bastian, fordi jeg vandt, så lad os bare begynde. Se hvem der kan kaste nogle her glasting længst. Og jeg starter, lad os da bare gøre det. Det var sgu ikke så langt. Ja, nu er det blevet min tur, så lad os da bare gøre det. Hold da kæft. Ja, nu skal jeg så også slag i nakken igen, fordi jeg ikke kan noget at tabe. Ej. Skal vi så på tid se, hvem der kan klare den her bane hurtigst. Jeg starter selvfølgelig, så lad os da bare gøre det. Ja, nu er det min tur, så lad os da bare gøre det. Så nu skal jeg have en rap over nælderne. Ja, og det hele er slut, så det er bare lige slutningen der. Ej! Tak fordi I så med. Jeg håber, I har nydt videoen. Husk at like og subscribe, hvis I gerne vil se mere af det her. Det vil gøre os rigtig, rigtig glade. Og husk at kommentere på, hvad vi skal lave næste gang. Vi ses i næste video.